Ja, så her en såkaldt Tefifon. Og hvad fanden er det så for et apparat? Den her, den fungerer desværre ikke. Men lad os se, hvad vi har herinde under. Ja. Kan man se noget her? Det skulle være en pick-up, den der. Pick-up hoved. Og så mangler der et hjul her. Det er desværre knækket af. Så den her, den fungerer sgu ikke. Men den har været god til at lære, hvordan fanden det apparat her egentlig fungerer. Hvad afspiller den så? Ja. Den afspiller sådan nogle tingester. Det er faktisk et bånd. Der sidder et bånd herinde, som man kan se. Men fanden afspiller man et bånd med en pick-up. Det er jo lidt underligt. Men faktisk så er båndet fyldt med riller, ligesom en LP-plade. Et endeløse bånd. Der kan være cirka en time på. Og det er jo lidt ærgerligt, at skidtet ikke fungerer. Men så har jeg fået fat i sådan en rejsekuffertmodel, som jeg har forsøgt at få til at fungere. Det fungerer desværre stadigvæk ikke. Der kommer ingen lyd ud af. Skidtet drejer godt nok rundt, så det må blive senere, når jeg bliver lidt klogere på, hvordan jeg skal få det til at du. Men så har vi jo et apparat her nedenunder. Et helt musikmøbel. Jeg gemmer sig herinde. Rosa. Der sidder sgu også en derinde. Der er lidt mørkt. En gammel rørradio. Maskinen fungerer. Men der går lidt tid, så noget skal jo varmes op. Og så videre. Og så skulle lyden jo gerne komme stille og roligt. Håber vi. Den derinde, den fungerer faktisk. Ja, det tager vi lige bagefter. Så begynder der at komme lyd. Og der kommer også lys i det magiske øje der. Alt afhængig af hvor kraftig stationen er, man fanger. Prøv lige at dreje lidt. Og se, den er rigtig at dreje på. Og se, at øjet der, det bliver mindre og mindre. Der er ingen station. Ganske smart. Sådan der. En gammel sag, der kun går til 100 MHz. Så The Voice og hvad det ellers hedder, det duer ikke. Der er faktisk ret god lyd i. Her er et monoapparat. Der sidder kun én højttaler i. Der sidder herinde bagved. Så sidder der godt nok 2 små diskanter i hver side. Det kan man jo selvfølgelig ikke se. Så en gammel monofætter. Den slukker vi lige for. Sådan der. Og så har vi sgu herovre på den anden side. Den minder jo meget om, må man sige. Til forskel, så har vi også hul her i siden til nogle diskanter,
Og det her er faktisk en stereo udgave af den samme. Ja, der har vi stereo-mærket. Og der er også ganske rigtigt 2 højtalere, der skjuler sig herinde bagved ved det fine dækkene. Og den har stået og varmet lidt op. Og der har jeg jo så sat et bånd i, som vi skal høre. Til de her apparater, der kunne man faktisk få en fjernbetjening. Den har jeg fået til at due på rejsekufferten derhenne, men jeg tror ikke, at det fungerer til de her apparater. Jeg kan i hvert fald ikke kunne få det til at due. Og fjernbetjeningen fyldte jeg sørme også med. TF Stereo musikskrank T612. Hvis man skulle være i tvivl om, hvordan sådan noget det fungerede. Ganske rart at have egentlig. Og man kan se. Og det er jo så bygget nede i Tyskland, nede i Køln. Og jeg tror aldrig, det er rigtigt at have fået sin udbredelse ud over de tyske grænser. Der er også nogle garantikort. Det er jo rørgarantikort. Og i øvrigt et garantibevis. Ganske morsomt. Så den her hedder jo T612. Det er så stereoudgaven. Den anden derhen hedder T611. Det er jo mono. Men så vi prøver at starte det her mystiske apparat, som afspiller bånd ved hjælp af pick-up, som man kender det fra LP'er. Vi prøver. Det var skidtet. Får vi skibet skal sejle i nat på tysk. Du weißt, dass ich dein bin, doch erst kommt die Pflicht. Nimm diesen Kuss noch von mir, mein Herz gehört dir. Das Schiff geht in See heute Nacht. Das Schiff geht in See heute Nacht. Mein Liebling lebt wohl. Hjulet der, det er til at skifte spor. Man kan flytte pick-up'en. Og heroppe er så skalaen, man kan se, hvor pick-up'en befinder sig på sporet. Og den der, det er til at tænde og slukke for selve motoren. Og den derinde, det er til at aktivere pick-up-hovedet ind mod selve båndet. Zwei stehen flüsternd am Quai, Mädchen und Mann, nur der Mond schaut sie an. Einen Kuss, der liegt so sehr, die schweigen doch endlich sagt Det er noget med stereo og mono. Og så har vi noget med bas. Man kan se hvide felter der flytter sig, når man drejer på skidtet. Det er virkelig højteknologi. Ligeledes har vi en diskant hernede. Den sidder fast, så den er på fuld diskant. Så styrken, og det er den lille af dem. Og den bagved, den skulle kunne justere højre og venstre. Og der er noget balance hernede. Ja. Det er den der er den spændende. Hvis man er en lille nørd. Det er jeg. Der Traum ist vorbei, die Hoffnung prøver at skifte spor. Det er sgu lidt mørkt. Men ikke man kan se den hvide streg derinde, den flytter sig. Doch verriet nu,
liebende, glückliche Nacht. Det er sådan noget med manden med den gyldne pistol eller noget af den stil. Så min lille samling af Tefifon. Skru lidt ned, og så se. Og sgu lige høj nok der. Sådan der. 2 fine apparater. T611 i mono, 2 T612 i stereo. Det spiller faktisk rigtig godt. Masser af Sune. Er det total nørd? Jeg håber, du har det godt dernede. Vi ses. Hej. Laurie Gainer var det her med Never Can Say Goodbye på Pop FM, hvor vi herfra hopper smut ud.